Og måske at fange noget. Ej, helt ærligt. Hvad er det nu? Nu skal jeg om hjælp. Hvad nu det? Ja, hold da op. Det er godt nok løbet løbs, det der tog. Ja, ved du hvad, jeg bliver altså lige nødt til at hjælpe nogle børn ud af et tog. Men så kommer jeg også susende. Wow. Hvorfor vil du ikke lave en stor rutsjebane bare én gang? Ja, igen. Det er altså virkelig tarveligt. Jeg var for lille til at prøve den alene, så jeg bare aldrig kommer op og prøve den, bare fordi det gider. Så ikke. Hvad så? Undskyld mig. Ja, det hedder Svend Avelor, og det er ikke for at forstyrre eller noget som helst. Men I to er godt nok svære at gøre tilfredse. Ja, først så råber du, hjælp, hjælp, kom og red med hjælp. Og når man så kommer susende forbi og redder ud af det der vimlige racertog, så er det bare, Var det dig, der slukker for tog? Ja, du råbte om hjælp. Du er altså ikke en særlig god time, Maskot. Hvor er pjæveren? Pjæveren? Vi havde altså ikke brug for hjælp. Vi kørte bare en rutsjebane. Rutsjebane? Hvad er det? Altså, de der tog, der kører op og meget sådan, hjælp, hjælp, det var ikke for sjov. Hvad? Ja, kan det bare noget med til jer? Jamen, så I har altså slet ikke brug for hjælp? Nej. Nå. Jamen, det var jo meget undskyld, så. Så tror jeg bare, at jeg smutter ud af mit rumskib. Rumskib? Ja. Jeg er jo faktisk på vej ud til en øde ø, for at være lidt i fred, så er det godt, ikke? Hej! Tror du, han er en superhelt? Hvis han tør at flyve et rumskib, så tør han måske også kunne sidde i rutsjebanen sammen med mig. Kom. Thank you.
Ja, skal du være en pligt på det? Men er det der noget? Hva? Ej, hvor er du tog, mand. Jeg tør ved med, at I ikke kan ramme noget som helst. Psst. Hjælp mig. Hvor meget koster det? En bold for 5 kroner, 3 bolde for 20 kroner. 20? 20 kroner. Ja, okay. Fordi det er jer. 3 bolde, 15 kroner. Jeg har desværre ikke nogen penge. Du har ikke nogen penge? Ingen penge, ingen spil. Okay, fordi I er de første kunder i dag, så får I første omgang gratis. Du rammer alligevel ikke noget med de små, tynde arme der. Nu når jeg ikke rammer noget med de her tynde arme, jeg tager så videre med den grønne derovre. Den grønne, grønne bams? Ja. Hva? Det er en aftale. Okay, men du skulle bare ramme den. Så den der tager du godt prøve? Er det en udfordring? Ja. Okay. Dagens første udfordring, venner. Vinderen får den grimme, grønne bamse. Du tager den grønne bamsen op i rutsjebanen, og nu er din store brøjter. Det skal I altså ikke tage af. Det er bare nogle rigtig dårlige tabere. Ikke? Jeg troede ikke, du kunne ramme, men det kunne du. Den grønne bamse er jeres. Hvor var det vildt? Bang! Piu, puu, piu! Så var der bare dåser ud over det hele. Tak for hjælpen, for I fik mod derfra. Se da, men jeg troede lidt, det var mig, der skulle hjælpe jer. Jeg har faktisk lidt brug for hjælp. Har du? Ja. Det er den der. Wow. Kan du godt stå, at jeg ikke tager den? Uh-huh. Tør du den? Altså, det er vel lidt det samme som at flyve et rumskib, eller... Præcis, sådan en superhelt, men jeg er ikke bange for noget. Ja, nu er jeg jo praktisk talt ikke en superhelt.
Og desuden så bliver voksne så mærkelige, og hvis jeg ikke sådan gemmer mig for dem, så det kan jeg desværre ikke. Bøv. Jeg har en idé. Ja, maskot, du ved. Det var godt nok sjovt. Det var virkelig skægt. Det kildede i maven. Ja, det var sådan. Ja, wow. Hiu, hiu, hiu. Og juhu. Undskyld, jeg ikke var sådan en sej storbror på midt oppe i rutsjebanen. Det behøver du da ikke, undskyld, for du ramte alle dåserne. Ja. Og det er så også godt at sige fra, hvis der er noget, man ikke tør. Jeg synes faktisk, du er ret sej. Synes du? Ja. Den er alt for vild. Jeg synes ellers ikke, den var særlig vild. Ja. Så er det vist på tide, jeg smutter videre. Kan I have det rigtig godt, I to? Ja, for hvad er det? Det var hyggeligt at møde jer. Ja. Hej, hej. Hej, hej.